kort fortalt, så leverer vi jo en udgave af Gyngehøvdingen, som vi har lavet om, som det passer os. Selvfølgelig primært for at lave en munter og rar aften for folk. Så har vi opfundet en stil, kan man sige, som er lidt anderledes. Nogle gange er det jo sådan, når man opfinder en univers, så kommer der en stil med, og så finder man ud af, hvad den stil er. Og så skal man forfølge det. Kære fru Parsberg, måske har den usle teater ret. Vi skulle ikke gerne forlise. Måske vi kun skulle tage det allervigtigste med. Jeg mener mig selv, og os selv naturligvis. Alle duftessenserne, familiedokumenterne og deres smykker der. Og så få teateren til at grave resten ned, når vi er kommet sikkert afsted. Men aldrig i livet. Familiens arvesølv er helligt. Og så snart de er væk ved Bergman, kaste sig over det som vilde dyr. Ja, den stinker i hvert fald som vilde dyr. Jeg kan ikke godt tåle at være så tæt på alle mulige længere tid. Varsom med violessensen, det er ikke lige mit mærke. Måske kunne man få plantet nogle små tanker om forskellige figurer og deres problemer. Om hvordan det er at være helt hele tiden. Om hvad nu, når man ikke længere har en krig at være heldig i. Når man kommer hjem fra Afghanistan med et posttraumatisk syndrom. Når man ikke længere ved, hvem man er, når folk har glemt en. Hvordan er det at være helt, når der ikke længere er nogen, der synes, man er en helt? Er det nu galt igen? Det er galt lige længere. Han er frygtelig melankolisk. Så melankolisk har jeg ikke set ham siden dengang vi endelig fik ham ud af hønsehuset lige efter krigen. Han ved ingenting. Han har siddet i stolen der. Og grubler over livets uretfærdighed. Har du prøvet at give ham en mail? Jamen, jeg har prøvet alt, men han ved ingenting. Hvad vil hjælpe? Ja, det kan jeg prøve. Frejdig og uforsagt. En ærlig gynge går med glæde til sin vagt. Tager sin fordømte tør. Nu gælder det. Jeg kan ikke holde ud og høre den sang mere. Men de kan forvente sig at få en aften, hvor de har det hjerteligt morsomt og hygger sig og på en forhåbentlig begavet måde har en glad og munter aften og en stemningsfuld aften også.